Hej, velkommen til Enkasso, en lille videomanual omkring, hvordan du søger en adresse og laver, en vask af den adresse, du har på skyldner. Jamen, du skal selvfølgelig gå ind og finde skyldner under søge skyldner, men du kan også, hvis du har en sag for eksempel, så siger vi Freds her, så kan du faktisk trykke på navnet her. Så har du alle informationer om skyldner. Du har informationer om, hvor mange sager har du egentlig mod den her skyldner. Har du også overblik over her. Og ikke mindst hernede, der slår vi de her adresser op i DRR, for at finde ud af, hvad score får den her adresse. Og den her er ikke for god. Det er jo klart, det er en test, så den får en C. Adressen findes ikke eller er forkert indtastet. Og det er utrolig vigtigt, at man har styr på, at adressen er rigtig, hvis så frem sagen skulle ende i fodretten. Men du kan søge adressen og lave en opslag i Dansk Centrale Personregister via systemet. Du skal lige acceptere, og det koster 49 kroner plus moms. Så starter du søgningen. Det er klart, nu får vi en fejlmelding her, fordi det er jo en fiktiv adresse, vi har. Men hvis så fremt skyldner var flyttet eller noget, så får du en rigtig adresse her og kan opdatere adressen på skyldneren. Så nemt er det.